han nappede den med 2,28, det skulle have 2,24 for det. Nu skal jeg nok bygge på dit problem, undskyld Anna. Men altså, ved du hvad han spiser? Nej, han er bare skidt. Så skal I bare sætte i gang, han har sagt. Det æg, jeg siger, det er, hvis det for eksempel er indmærskænding og sådan meget store skændninger, som man nogle gange kan diskutere, om det nu også var nødvendigt, fordi man er i gang med. Så skal der spørges. Men når det er det der, så vil jeg lige sende en mail, når jeg kommer hjem igen, at jeg har talt med dig, og du er vel ved dyrene nu, er du ikke? Er vi faldet helt sammen? Ja.